Hej alle sammen. Jeg har lavet 2 morgenapps i dag, og det vil jeg gerne lægge ud til jer. Og jeg er tilbage. Det glemmer jeg så lidt til, men det er så lige meget. Men I får mig sådan noget her. Ja, jeg har ikke så meget at sige, så jeg venter kun på den starter, og så sætter jeg den i gang. Og jeg kan lige fortælle, hvilke våben det er med. Det er med MP7, med silencer, suppressor og thermoscope. Eller thermal, som man kalder det. Jeg ved ikke, hvad fucking kalder det. Det er sådan noget. Jeg kalder det jeg kalder det. Og den anden måde, det er med Type 95. Tæt på Lave Dotten nok. Men jeg snakker ikke så meget under kampen. Det overgår jeg ikke lige. Ja. Så er det bare moke time, og det går for, jeg når ikke at dø. Det der, det er livet. Det er lige ved, hvor jeg får Jeg kan godt se, det er en rigtig bøsseglad, og det er hardcore. Det er hardcore. Jeg elsker hardcore. Det er så mega OP. De skal have ingen skyld. Jeg var den eneste, der fik en måde. Nej, der var en mere. Jo, en mere, der fik en måde. Jeg kan ikke huske det. Det ser vi nemlig. Jeg kom, der vil være færdig. Og alle brugte, der var alle undtagen 2, der brugte support. Og jeg brugte ikke support. Jeg brugte specialist. Og så flæskede jeg dem bare. Men det er hardcore, og hvis du skyder dine egne teammates, så dør du selv af det, fordi det er friendly fire. Så det er rimelig nederen. Men jeg spiller sammen med nogle af mine venner. Igen. Jeg laver kun morap sammen med dem. Jeg laver dem ikke single. Det er sgu ikke sikkert. Jeg går hvor jeg spiller med snart single. Hvis der ikke er nogen, så går jeg ind og spiller noget andet. Et andet spil, så var der. Og så, ja. Det var faktisk mit first game, det der. Det var første spil, efter jeg har været på ferie. En hel uge. Det var mit første spil, det der. Jeg kunne overhovedet ikke forstå, hvordan jeg kunne overhovedet få en mor i den der. Det var første spil en hel uge. Jeg plejer at være 6 dårlig efter sådan en hel uge. Men åbenbart ikke. Jeg prøvede jo meget lang tid at få den skide mor der. Jeg har bare aldrig rigtig kunne få den med. Det var mega irriterende. Så tænkte jeg, jeg skal lige en runde mere. Og så gider jeg heller ikke mere. Og så fik jeg den der skide mor. Jeg var hele tiden død på 23, 19 og alt sådan noget der. Men det var også meget på grund af mine venner, og fordi det er hardcore. Så derfor var det en lille smule nemmere, fordi så kan man bare sidde og snakke med sine venner, mens man gjorde det. Og det var jo meget nemt. De sagde jo hele tiden, hvor de var. Så var det meget nemt for mig. Ikke meget, meget nemt, men I kan jo se på et tidspunkt, hvor jeg faktisk lige ved at dræbe mig selv på høj streak. Og sådan noget. Jeg kom til at skyde en teammate i ryggen, men han havde heldigvis ballistic vest. Eller jeg havde ballistic vest, så den røg ikke af. Eller den røg af, men der blev ingen skade på mig. Men det er ikke så lang morap, synes jeg selv. Min morap plejer at tage meget lang tid. Jeg har en masse venner, der plejer at lave dem på 2 minutter og
Det er helt sindssygt. Jeg kan ikke forstå, hvordan det kan. Og I må undskylde, hvis der er lidt lag. Det er ikke min skyld, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Og nu er vi hen af at være tæt på den måde der. Ej, der er stadig et lille stykke tid nu. Det er lige sikkert. Men som sagt, ikke som sagt, men I kan huske godt min sidste måde der, min dobbeltmål. Ja, den så jeg igennem først. Det har jeg ikke gjort med den her. Så jeg ved ikke helt præcis, hvornår det er. Men det burde jeg godt kunne huske, for det var i dag, jeg lavede den. Og det er lidt mærkeligt, at jeg ikke helt kan huske min bane. Men det var også lige meget. Jeg fik min mor med det der lort der. Og nemlig så får jeg mine dejlige ting. Jeg var rigtig bange for eller jeg var ikke bange, jeg var sådan lidt. Jeg var bange for, at jeg skød mine egne teammates, så jeg døde på høj stream. Det vil jeg jo helst gerne undgå. Prøv at se nede i grotten. Det er så mange ballistikveste der er der. Jeg kunne ikke så godt lide ham der. Jeg var ikke så gode venner med ham der lå der i sin John Finance stand. Det synes jeg ikke var så hyggeligt, men ja. Det endte med, at vi enes. Vi blev enige om, at han skulle bare dø, og så skulle jeg bare have min mor. Men det er nok lidt dårlig grafik. I må bare skrive til mig, hvis I ikke synes, det er godt nok. Men ja, jeg skal prøve at få den hurtigst muligt. Se, der fik jeg min mor, og jeg dør faktisk ikke lige sådan pt. Jo, jeg dør vist på 35-0 eller sådan noget. Det ved jeg. Jeg var sindssygt glad, da jeg fik den der. Jeg havde gået efter den i 3 uger. 3 uger har jeg gået efter den der. Men det var også lige så meget på grund af mine teammates. De hjalp mig sindssygt meget. Og ham der min vejen stand, det er godt. Og vi er henne af der, hvor jeg dør. Fordi det er irriterende, det lækker. Hvorfor? Der stod ikke nogen der. Nå. Men ja. De venner, der inviterer mig nu, not sponsor. Ja, det er dem, jeg har siddet og spillet med. Men han er faktisk lige ved siden af mig, eller sådan, eller noget bag ved mig, tror jeg, sådan noget. Det er ikke lige helt vigtigt. Men det er også lige meget, det er mig, der tæller. Det er mig, der tæller. I'm the best, I'm the best, I'm the best. Det var dejligt. Det var dejligt at få den der dejlige måde, mand. Sindssygt, jeg har gået lang tid efter den. Men jeg har jo hver gang, så har jeg været død på 19, 18, 20, 23, 21, 22. Jeg er død på de mest sindssygeste streams hele tiden. Og jeg blev så sur hver gang. Det var så... Mine venner sagde, at det var sindssygt grinet, når jeg var på. Men det synes jeg også ikke. Så siger han, da han var så klar. Jeg kunne simpelthen ikke finde mig. Men så lå han bare ned. Så klamme fra en sten. Det er sygt. Og ja, jeg bruger også faktisk sten, fordi jeg går efter det blid. Så derfor bliver jeg helt nødt til at bruge det. Og ja, resten af gamet, der spiller jeg bare her lort. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men I får lov til at se det. Jeg vil ikke spole i det eller noget. Jeg ødelægger jo nok det sjove i det. Så I kan komme crazy online. Og skal jeg nok ikke, jeg skal spille det.
skal jeg optage en video mere? Jeg har jo en Moab mere til jer. Men jeg tænker lidt, skal jeg vente og så lægge nogle... Skal jeg vente og få nogle flere ud? Det tror jeg vil gøre, så lave en video med Karan. Der kalder jeg min Moab. Og vi er ved at være rigtig meget færdige. Og det er det der rammer jeg lige en friendly fire. Hver gang du rammer en ven, eller sådan en eller anden, så rammer du faktisk dig selv. Kommer an på, hvor mange skud du skyder ind. Der kommer anden Moab ind. Og i det næste video med min Type 95 Moab, der når jeg faktisk ikke at kalde den ind. Jeg havde ikke set tiden af den der bombe. Altså, så var det 1 sekund tilbage, og så kaldte jeg den ind. Men det var sådan, den blev. Min score blev 49,8. Jeg synes selv, den var ret god. Det var det for i dag. Subscribe og vis den til alle jeres venner. Og så sig til dem, at de skal vise den videre og sådan noget. Det var det for i dag. Vi ses næste gang.